South by Southwest er en stor festival, først og fremmest for film og musik. Men det er også en stor konference, delt op i 24 forskellige spor. Jeg er taget herover for at deltage i dem, som jeg selv synes er mest interessant. Nemlig virtual reality, nyheder og journalistik, intelligent fremtid og social indvirkning. Samtalerne her de handler om, hvad der sker, når tingene blandes sammen, krydsfeltet mellem medier, teknologi, journalistik og hvilke etiske aspekter, der ligger i det. Hvad kan de nye teknologier? Hvad er deres potentiale? Det handler om AI, kunstig intelligens, machine learning og blockchain. Blockchain prøver jeg stadigvæk på selv helt at forstå, hvad egentlig er og hvad det kan. Men hvad sker der, når de kombineres, og hvordan kan det gøres, specielt i en mediesammenhæng? Og hvordan kommer det til at influere på os som individer og som samfund? Hvad kan vi som medier gøre, for at brugen af dem kommer til at få en positiv indvirkning? Hvordan undgår vi, at fremtidens samfund bliver til snævre filterbobler med ringe forståelse og interesse for andre end dem, der ligner dem selv? Hvad er farerne for, at de kan blive brugt til at udnytte og manipulere almindelige mennesker? Nogle af budene på svarene er kurateringen af indhold, indsamling og brug af data. De store internationale aktører, de har ikke nogen fine fornemmelser. Det er sådan, de fungerer. Det kan man jo godt vælge at være bekymret over. Men de store sociale medier, der bruger dataindsamling og analyse, de kan give de unge skræddersyet indhold, hvor de unge som mediebrugere føler sig bedre set og betjent. Og det er en medievirkelighed, man må forholde sig til. Nogle af de sætninger, der går igen herover, det er: data er det nye guld. Kunstig intelligens skal bruge data for at arbejde. Brugerne, de går derhen, hvor der er mindst friktion. Og teknologi, det handler om at mindske friktionen for den enkelte bruger. BBC, de har vist eksempler herover på, hvordan de har eksperimenteret med brug af sociale medier til at nå dem, som de har sværest ved at få kontakt med. Og det har de gode erfaringer med. Efterfølgende så har BBC's rigtige tv-nyheder taget de historier, de har lavet, fordi de var gode historier og brugt dem til tv. Egentlig ikke, at det var meningen fra starten. En ting, som jeg herover i år har bidt mærke i, det er, hvor folk får deres nyheder fra. En fyr som David Mikkelsen, som er skaberen af Snoops.com, som er en side, der undersøger og dokumenterer falske nyhedshistorier, han får sine nyheder fra Google News. Han har ikke nogen aviser. Han har CNN kørende som en slags baggrundsstøj, når han arbejder. En anden interessant en, synes jeg, er Simone Sanders. Hun er politisk kommentator på CNN. Hun har ikke kabel-TV, hun holder ikke nogen aviser. Om morgenen så starter hun dagen med at kigge på Twitter og bruge Twitter til at kuratere, hvilke nyhedshistorier hun skal sætte sig ind i. Og det er med den ballast, hun går på CNN om aftenen og udlægger politik for hele landet. Til en af konferencerne herovre med titlen VR in Journalism, talte jeg med en af paneldeltagerne, Marcel Hopkins fra The New York Times, om hvorfor hun har valgt at komme til South by Southwest. Yes. This conference is really an opportunity for people to come together. With, we as, you know, immersive journalists are a fairly small community, and we communicate with each other online almost on a daily basis, and this is our chance to get together and have FaceTime and really dish about the industry and learn from each other and talk through problems and things like that. So for me, that is one of the best things about coming here, is being able to connect in person with colleagues from all over the world. The other thing that I love about coming here is having a chance to see other people's work, what other people are working on. It's really inspiring. It really informs what we're doing at the New York Times, and it's just a chance to see what's possible and what's out there. Hvis du som jeg synes er fremtiden for medier, journalistik og teknologi er spændende at tale om, så tag fat i mig, og lad os drikke en kop kaffe sammen. David Ratje, Austin, Texas.